Om 5 minutter nyhederne. Regionale programmer og Blomsterbørns børn 1928. Klokken 20, dyrenes supersanser. De kan opleve dyrenes sprog og lyttesanser. Delfinen har udviklet det mest perfekte lydbilledesystem. I stedet for at anvende punktvise pip som flagermusen, frembringer delfinen og andre tandhvaler en stadig række meget skarpe klikkelyde. Og delfinen er kun et af de mange dyr, de kan møde i tredje del af dyrenes supersanser, hvor vi inviterer dem til at opleve verden, som dyrene hører den. I aften kl. 20 her i TV2. Efter supersanserne kl. 20.30, Peter A.G. Nielsen fra Knax, aktuel gæst i Her og Nu. Bergerac 2055 om trusselsbreve per computer. Erhvervsrapport 21.50. 22.20 kan de opleve 5.000 motionister kæmpe sig Sjælland rundt på cykel. Mød nogle af dem før, under og efter løbet. Vi slutter 23.05. Lej JVC's nye Super VHS-video for 0 kroner første måned. Over 200.000 danskere holder os i ørerne hver dag. Jeg har du lyst til noget rigtig guffeladet, guffelækkert, så lyt til mit råd. Jeg rammer plet, det helt sikkert, for det starter med et M og slutter med et U. Marbu. Helly Hansens svedtransporterende sportsundertøj. Super til træning og motionsidræt. Super net altid til turtræning og udendørsliv. Og super lady, samme kvalitet, men tilpasset damer. Super velvære tæt på kroppen. Helly Hansen. Her er noget helt nyt. Vi er The Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tykke trolde. Trucks. Tyk en tosset trolde. Trucks tossede tykke trolde. Alle kan være med i Lotto, og du kan deltage med både 1 og 5 ugers kuponer. Du skal bare sætte kryds ved 7 tal per række, aflevere dit kupon senest onsdag kl. 17.30 hos din tipsforhandler, og husk at udfylde mindst 2 rækker per kupon. Så let er Lotto. Kvickly har masser af lækre Golden Delicious æbler til dig. Friske og saftige. Prisen er helt nede. 10 styk, kun 10 kroner. Bergenjakker fra Hummel, 749 kroner. Også noget for drenge. Hent Hummels nye efterårskatalog hos din sportshandler. Oxford Digestive. Det er blevet en oplevelse. Tæppeland præsenterer tæppet, der kan tåle alt. 5 år uden. Hosa, 5 år uden pletter eller nyt tæppe gratis. Pletterne får ikke en chance. Tæppeland giver 5 års pletgaranti på den helt nye kvalitet. Fra kun 129 kroner per kvadratmeter. Først i Tæppeland. Kims, når du er sulten for sjov. Kims skruer er altid knasefriske. Og så en nyhed. Vax er ikke bare en kraftig 1000 watt støvsuger til den daglige rengøring. Vax er meget mere end det. Vax har allergifilter. Vax renser og vasker dit tæppe helt i bund, og efterlader det så tørt, at du kan gå på det med det samme. Vax renser dine møbler, din bil. Vax suger og vasker pletter væk. Renser afløb. Vax, årets nyhed til hjemmet. Skynd dig hen i Silvan og prøv selv en Vax. Elvira ruller er som sød musik.